Velkommen til min nuværende lejlighed, hvor jeg har boet den seneste 2 måneder cirka, og noget som er kommet i stand via Brøndby. Noget midlertidigt, hvor vi har fået, været så heldige at få en møbleret lejlighed, så vi ikke har skulle tænke på at få vores møbler fra Horsens over. Ja, og hvis jeg skal vise lidt rundt, så har vi toilettet herude. Ja, og soveværelset er herinde. Og det her, det er jo noget af tiden, som bliver brugt herinde. Har nogle gange, hvor jeg lægger mig ind efter træning og får mig hvilet lidt. Enten sover, eller tager iPad'en med ind og ser en serie for ligesom at restituere. Og det er stuen. Ja, hvor nok det meste af tiden bliver brugt på enten at spille lidt PlayStation, eller så sidder jeg her og slapper af og sætter fjernsyn. Har fået min guitar med herover. Det prøver jeg at se, om jeg kan lære at spille lidt på, men det går ikke skide godt. Så den har vi sat i en kasse. Og så ellers så er det køkkenet herover, hvor der bliver lavet lidt mad. Det bliver nok lavet mest mad, når min kæreste Sara er med herover. Det er ikke altid det sjoveste at stå og koge hver en halv time til sig selv, men her får jeg også brugt en del tid over, når det er, at jeg skal have lidt at spise. Og hvis man så hopper herud, så har vi været heldige at få en altan, hvor man kan kigge lidt ud til vandet og de her ting, der er herude. Så det er også rigtig lækkert, og specielt i august og juli, hvor der var godt med sol, der var det rigtig dejligt at sætte sig herud og jeg nyder den. Der er jo en meget god udsigt, så det er lidt det, der sker. Ja, det er det, der sker for 23-årig Frederik Rønnow, der i sommer flyttede teltpælene op og rykkede fra barndomsbyen Horsens og flyttede til hovedstaden, da han underskrev en 4-årig kontrakt med Brøndby. Her bor han midlertidigt i en lejlighed i Slusholm lidt uden for København, hvor en stor del af tiden bliver brugt på at slappe af på sofaen med film og PlayStation. Men den 1. november overtager Rønnow den lejlighed, som han har købt på Frederiksberg, og det er noget, som han ser frem til. Går du ned her, så skal du næsten ind i bilen og køre ind til byen for at skulle på restaurant eller diverse ting, og der er det lidt noget andet end i den nye lejlighed. Der træder man bare lidt ud af døren, og så er der en masse stemning og liv. Så det bliver nok lidt mere sådan, der sker lidt mere derinde. Selvom Frederik og kæresten Sara hidtil har boet i en topmoderne lejlighed i Horsens, så er det en lidt anderledes bolig, som de to horsensianer har forelsket sig i på Frederiksberg. Det er en rigtig charmerende lejlighed. Højt til loftet og har nogle sådan lidt ældre detaljer og sådan noget. Så vi har haft kig på mange forskellige, men synes at bare, at det er det her sådan københavner lejlighed-agtigt, som har været det fedeste. Nu rykker man sådan teltpælene sådan mere eller mindre helt op, og skal have en ny start i hovedstaden. Og det er sådan noget, jeg synes er fedt og kan godt lide, og ikke bare fodboldmæssigt udfordrer mig selv, men også ude for banen. Og Frederik har fået udfordret sig selv i sin første tid i København. Ikke mindst hans evner som bilist er blevet sat på prøve. Så er der en helvedes masse cykler, som når man er ude at køre, som vi er lige nu. Så det er med at holde godt øje, når man er ude at køre, fordi at man skulle nødigt køre ind ad dem ned. Det er her på Rosenørns Allé på Frederiksberg, at Frederik og Sara om en måneds tid overtager nøglen til deres nye lejlighed. Den lejlighed heroppe, som vi flytter ind i den 1.11., som vi lige har købt. Og efter noget tid i en lejet lejlighed, hvor vi har boet midlertid, bliver det dejligt at komme ind og få vores eget. Men det har ikke været nemt for de to jyder at finde den rigtige lejlighed i hovedstaden. Da vi kom over, der vidste vi ikke noget om Vesterbro, Østerbro og de forskellige ting. Har vi kørt rundt i forskellige områder og set en masse lejligheder, og ja, mærket sådan lidt, hvad vi synes, der passer til os. Og så synes vi her på Frederiksberg var rigtig dejligt, og den ligger dejligt centralt med, jamen du har søerne lige hernede, og der er ikke mere end 1,5-2 km ind til centrum. Så det er et helt ideelt sted for os, og vi glæder os rigtig meget til at slå os lidt mere ned herovre i København. Det er ikke meget af det københavnske byliv, som Frederik og Sahar hidtil har fået udforsket, men det skal der laves om på, når de flytter tættere på centrum. Når vi kommer helt herind og bo, så benytter man sig lidt mere af de forskellige ting herovre i København, og kommer måske til at mærke den her københavnsstemning lidt mere, med at når man går ud for døren, så er der bare mere gang i gaden,
Og der er altså hele tiden, om det er mandag, tirsdag aften, så er der mange mennesker over det hele og mange hyggelige caféer. Så det er helt klart noget af det, som vi kommer til at bruge meget herovre. Mange dejlige spisesteder, det har vi allerede set nu, men det er klart, at når du kommer tættere på, så kommer man også til at bruge det endnu mere. Selvom Frederik har boet i København i et par måneder, så er der stadig lang vej, før fuldblodssyden bliver fuldt integreret i storbyen. Jeg føler mig stadig lidt som turist, hvor jeg er lidt. Det er bare noget andet. Det hele er større. Og der går nok tid før, at jeg føler mig københavneragtig, og accenten den lærer jeg nok heller aldrig, men det er jeg nu også fint tilfreds med.